Det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi alle sammen har rimelig mange tømme mænd. Jeg tror sgu ikke, der er nogen andre fædre, der vil gøre det. Fuck, er der sket dernede, mand? Min far kom jo så sammen med en meget ung kæreste. Det gør du fucking ikke, mand. Og siden du var lille, har jeg også ligesom altid vist dig, at verden er to spredte ben. Og du står på tingene ved den og er klar til at dykke lige ind i kosmos. Man kan sige, at jeg har følt sådan en svigt fra ham, da jeg har været yngre. Den tid, jeg har mistet med ham der, den kommer aldrig tilbage. Altså, det er et hul. Fuck har set min far. Det fandt han så også ud af, at det var noget, han skulle arbejde på. Det har taget noget tid, men han er kommet over det, og det synes jeg også er flot af ham. Han er blevet mere sådan faragtig. Det er også sådan lidt nyt for mig at se min far være i den rolle.